Hvorfor er du blevet mor så tidligt? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Hvem er faren til Willy? Jamen, Willys far ved jeg faktisk ikke, hvem er. Jeg har ikke fundet ud af det endnu. Men ja, det er svært, fordi der er så mange, det kan være. Der er så mange forskellige fyre, det kan have været. Hvorfor har du meldt dig til ung mor? Jamen, det er fordi, jeg vil gerne være kendt. Ligesom Amalie. Hej. Hej, hvad kan jeg hjælpe dig med? Jo, altså, jeg tænkte, Willy, kom lige lidt op, så han kan se dig. Den der bog med Gurli og grisene. Har de stadigvæk den? Ja, lige om på hylden. Yes. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Det er lige den her. Prøv at se. Se, Willy. Den er så god. Det er Gurli og grise. Den vi snakkede om derhjemmefra. Jeg tror også, vi tager også bare lige dem her med. Sådan. Er vi klar til at gå nu? Godt, kom så går vi. Ej, du er så tung, du er. Ej, ved du hvad? Kom lige herhen og hjælp mig. Ja, du kan godt se, at jeg ikke kan klare det her selv. Skynd dig lige lidt. Ej, man skal også gøre alting helt selv. Ved du hvad, Willy? Mor skal lige hen og ordne noget i vognen. Så kommer jeg igen. Du bliver bare her imens, ikke? Godt. Hej. Hvor er Willy henne? Hvem har taget Willy? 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 Mor? Nej. Altså mor, jeg tænkte på, kunne du ikke godt lige passe Willy for mig i aften? Nej. Jamen mor, jeg skal altså til den her fest i aften. Nej. Men, altså, det har jo sammen den pæne. Det er bare ærgerligt. Jamen, jeg kan jo ikke have Willy med. Nej. Så må du blive hjemme. Nej, det kan jeg ikke. Nu har jeg sagt, at jeg kom, så kan jeg ikke bare blive hjemme. Nå. Jeg kommer aldrig til fest. Du gør ikke noget for mig. Nej. Du er så pisse irriterende. Nej. Jeg hader dig. Nej. Jeg hader dig. Nej. Hvorfor stjæler du bøger fra biblioteket? Det gør jeg heller ikke. Hvorfor vil du til fest så ofte, når du har et lille barn? Jamen altså, jeg er jo kun 17. Jeg skal også være fri. Hvorfor bliver du sur på din mor, over at hun ikke vil passe, Willy? Jamen altså, hun hjælper mig bare aldrig. Så hun passer aldrig Willy? Nej, hun er ikke nogen god mormor for Willy. Willy er også rigtig ked af det, ikke også Willy? Den hedder Alle de sedler. Alle de sedler. Alle de sedler. Alle de sedler. Vi skal til møde. Puha, det er ikke så godt. Jeg skal til møde på skolen i morgen. Min far og... Willy, du tager din sødt. Fy! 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 Opfør dig ordentligt.